Tænk hvis meteoren, der udryddede dinosaurerne, ikke ramte. Hvem ville så bo på jorden? Jeg tror, vi er gået langt nok for i dag. Lad os få dig hjem. Til vinter. Et enkelt øjeblik kan ændre alt. Din lille! Fra skaberne af Find Nemo op og inderst inde. Disney Pixar præsenterer... Vi må se at komme hjem. Jeg har en opgave til dig. Jeg vil bede dig krabbe geduld og lumske dig op på knolden der forbi hornhovederne. Hvad? En ny verden fuld af eventyr. Det væsen beskyttede dig. Hvad er hans navn? Det ved jeg ikke. Kender jeg hans navn, er han min dræber. Stinke! Viola! Stridt! Tosse! Tot! Tot? Kom her, Tot, kom her! Når du den nutte lille en. Jeg er færdig med at være bange. Hvis du ikke er bange, så er du ikke i live. Jeg savner min familie. Du forstår det ikke. Disney Pixar's Den Gode Dinosaur. I biografen 7. januar.